Ej, sikke et dårligt vejr det er herhjemme. Jeg har så travlt med mine lektier. Gid jeg bare kunne komme ud og rejse. Hvor må jeg skulle tage hen? Dubai er en af de hurtigst voksende byer i hele verden. Det har blandt andet nogle af de højeste skyskrabere nogensinde set. Med en femtedel af jordens befolkning er det ikke underligt, at Kina har lidt af hvert at byde på. Konnichiwa! I det livlige Tokyo kan du finde kulturer, som du ikke kan finde nogen andre steder. Foruden en fantastisk arkitektur, kan man i Australien også finde en spændende og unik natur. Stillehavsøen Bora Bora er et fantastisk ferieparadis med store palmer og dejlige strande. New York er verdens centrum, med liv i gaderne og skyskrabere blandt andet kendt fra film. Jeg håber, I kan se ud fra alt det arbejde, der er lagt i den her video, hvor meget jeg gerne vil vinde den her rejse. Hvis jeg skulle vinde, så vil jeg prøve at genskabe hele den her video med special effects på min rejse. Håber jeg vinder. Tak!